velkommen til Knud Rasmussens Hus. På grund af covid-19, virus og nedlukning sidder jeg helt alene. Normalt vil der i dag være fyldt med gæster, der vil opleve huset, stemningen og lære om historien om Knud Rasmussen. Knud Rasmussens Hus er med i et EU-projekt, som handler om identitet og migration. Det, som vi ønsker, det er at undersøge gennem interview med informanter, hvordan det er at være grønlænder i Danmark. Mange oplever fordomme eller forudfattede holdninger til, hvordan man skal opføre sig, hvordan man er, hvor man kommer fra, på et meget uinformeret grundlag. Vi håber gennem projektet og via interview med informanter at kunne skabe et bedre billede, en dybere indsigt og en større forståelse for, hvordan det er at komme fra en anden kultur, fra Grønland, og være en del af det danske samfund. Så er du interesseret i at blive interviewet om din identitet, identitetsskabelse og migration, og om det at have to kulturer, så er vi interesseret i at snakke med dig. Vi søger informanter med grønlandsk baggrund. Om du har grønlandsk blod i årene og født og vokset hernede, om du har boet her i 2 måneder eller 30 år, så er vi interesseret i at høre din historie. Vi ønsker også at indsamle historier fra flere generationer, og det vil være muligt at tilmelde sig flere fra samme familie. Så kunne du eller I tænke jer at deltage, kan I læse om, hvordan man melder sig til på Knud Rasmussens Hus hjemmeside eller vores Facebook-side.